Kære lytter, musiker eller orkester. Som dansker er dybt berørt af Ukraines situation. Og samtidig er fra hjertet imponeret over deres mod, deres viljestyrke og evne til at stå imod angrebene udefra. Mit navn er Mads, og jeg er dansk komponist, og jeg bor i København. Jeg har skrevet en symfoni, der hylder det ukrainske folk og den imponerende vilje og styrke, et folk har, når de er i krig. Denne her video, den forklarer mine tanker og mine kompositoriske valg. Symfonien, den er opbygget omkring en del af den ukrainske fædrelandssang. Temaet går igen og igen i mange forskellige udformninger. I det første eksempel spilles temaet i forskellige stemmer i strygergruppen, som symboliserer den uendelige tro på at blive ved med at forsvare sig. I andet eksempel forekommer temaet i mange forskellige instrumenter for at understrege, hvordan alle i Ukraine, uanset alder og køn, kæmper den samme kamp. I den næste sektion, der vises eftertænksomheden først, som afløses af en dansende temapræsentation, der repræsenterer deres evne til at leve videre og støtte hinanden trods død og ødelæggelse. Den snigende temapræsentation af fjendens melodi fører frem mod det store sæt, som for alvor viser deres ønske om at afskrække, men også deres manglende evne til at vinde. Efter et kaosstykke med de vedvarende faldende bomber, står den ukrainske soldat stolt tilbage og børster skidtet af sine skuldre. Jeg har kreeret en rytmisk sektion, som varetages af slagtøjsgruppen. Den viser den ukrainske befolknings utrættelige evne til at støtte militærets indsats imod deres fjende. Senere kommer der en eftertænksom sektion med en fløjtesolo, der viser den smerte og ensomhed, man føler, når man mister en af sine nærmeste. Men også denne her sektion afsluttes af den ukrainske stolthed og folkets evne til at rejse sig, trods de store menneskelige omkostninger. Resten af symfonien er udbygget repetitioner af de foregående temaer. I denne del kommer fjendens tema tættere og tættere på, men det besejres igen og igen af den ukrainske stolthed og styrke for til sidst at besejre fjenden helt. Det store orkesterstykke repræsenterer et stort afgørende slag. Men efterfølgende fordrives fjendens melodi af det ukuelige ukrainske tema. Når hele satsen er færdig, står det ukrainske tema alene tilbage som symbol på fred og harmoni. Værkets elementer skal vise, at krig aldrig er løsningen på en konflikt,
og det er altid af dem med det reneste hjerte, der står tilbage som vinder. Værket har jeg skrevet til den ukrainske befolkning, men også til alle i omverdenen, for at vi kan minde hinanden om, at vi skal vælge dialogens vej. Mit håb og ønske er, at orkester rundt omkring i verden kunne have lyst til at spille musikken og bringe budskabet om fred ud i alle afkroge. Tusind tak, fordi du kiggede med. De hjerteligste hilsner fra Mads Pagsberg.